jeg nå ud til siden. Hvis jeg falder her, så skal jeg kun lave en lille drejning. Okay? Ja. Og jeg var ikke så glad for Anders Antonsen der før, fordi han var i foransiden, der fik han drejet sin fod, men i bagsiden, den ikke er drejet helt nok, og så er hans knæ skrevet ud lidt. Så der kunne han være lidt trænet. Men anyways, så det er det første. For det andet, ved at jeg falder ud her i mit benarbejde, så opnår jeg også, at min bane, at kroppens bane og tyngdepunkt er meget lavt. Hvis jeg laver ikke et hop, der går sådan her, bang, ned i jorden, det går lækker langs jorden, ikke? Og så gør det også bare, så er det sindssygt meget nemmere at tage fra med hænderne. Det kan jeg overhovedet ikke lade sig gøre, hvis jeg bare kommer hoppende med hovedet først ned i gulvet. Og hernede fra, så kan jeg faktisk sætte hånden i, samtidig med, at jeg slår til bolden. Så flytter jeg selvfølgelig benene med, og har strakte ben. Fordi når jeg har strakte ben, så skal jeg bare igen flytte en lille smule af min krop, og det er kæmpe store muskler, det er min rygmuskler og mine baller, der bare trækker overkroppen op. Så er jeg hurtigt op igen. Hvis jeg lander sådan her, så skal jeg bruge mange kræfter, og det tager lang tid for at komme op. Ja. Så er det biomekanisk, bare meget kort. Altså, det er vigtigt at huske på det her, men det er kun fordi, jeg ikke har nok tid til at flytte hele min krop. Hvis det er et langsomt slag, så gør det jo ikke det her.